Jazzy H. Hvad ønsker du dig så til jul? Når nu det bliver december, er det meget vigtigt, at man kommer herind og oplever den gamle jul. Det kan man fx gøre ved at tage i den gamle by i Aarhus, hvor der er ekstremt god julestemning, og alt ser helt vildt fint og romantisk ud. Så tag i den gamle by og oplev juledrømmen og få den ud i livet. Og der kan man blandt andet se Plakatmuseet og alle de fine gamle huse. Og man kan opleve julemarkedet. Så tag dig ind og oplev det.